Sådan her ser slutspilspillet ud lige i øjeblikket. Vi går ind i det, vi vel sagtens kan kalde den fedeste NFL-weekend i alle sæsoner. Altså ikke kun i den her, men generelt så er det, vi kalder for Divisional Playoff-weekenden, bare årets fedeste weekend. De topseedede mandskaber træder ind, og vinderne fra Wildcard-weekenden er naturligvis fortsat med. Og kampprogrammet for i dag ser altså sådan her ud. Eller på weekenden sådan her ud, Chiefs mod Browns, i AFC-halvdelen Bills mod Ravens, og i NFC-halvdelen Packers mod Rams, og Saints mod Buccaneers. Vi skal tale en hel del om de to kampe i dag, ikke så meget om de to kampe i morgen, fordi vi laver også en live-session søndag. Velkommen til, mit navn er Claus Elming, og lige om lidt så vil jeg præsentere dig for to gæster, som jeg har med i dag, som er to af Gul Kluds. Meget, meget dygtige skribenter, meget, meget dygtige analytikere, og også en enkelt, som har en hel del mere på spil, end man kan sige os andre. Nemlig manden i midten her, Nicolas Isaac Jørgensen. Velkommen til. Dine Ravens skal på endnu en hård opgave, efter de jo vandt i sidste weekend over Tennessee Titans, så har de i aften Buffalo Bills på udebane. Hvordan har nerverne det? De har indfundet sig. Det synes, det er frygteligt lige nu at bare skulle vente til 0-2-15, for at være helt ærlig. Og Thijs Jorang, og du har ikke så meget på spil længere, fordi dine Steelers, de røg ud med et brag til Cleveland Browns. Cleveland møder Kansas City i morgen, det taler mere om der. Til gengæld, så ved jeg, at du ser rigtig meget frem til lørdagens, altså aftens første opgør, Green Bay Packers imod Los Angeles Rams. Helt sikkert. Jeg synes, det er det fedeste matchup, vi overhovedet har fået i år, hvad angår det bedste, det vi har, det bedste angreb, måske i sæsonen, med Packers, mod det bedste forsvar fra Rams. Og der, jeg synes, der er så mange elementer, der er geniale her, både på sidelinjen og på banen. Helt sikkert, at vi kommer til at tale meget mere om de to kampe, men lad mig først lige bringe jer seere op to speed på det seneste, der er sket i NFL, nemlig tre trænere, der er blevet ansat. Og lad os bare lige drenge tage dem en for en, fordi den seneste, det er jo, at Tennessee Titans, der blev slået ud sidste weekend, deres offensive koordinator Arthur Smith er røget til Atlanta Falcons. Nicolas, du sidder og nikker. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er en fantastisk signing af Atlanta, og jeg talte faktisk med en kammerat om det tidligere i dag, og en af de gode pointer ved det er, at mange af de offensive koordinatorer, blandt andet med Shanahan i Falcons, der er røget derfra tidligere, de efterlader et stort, altså de tager systemet med sig efterhånden i nutidens NFL. Så at få en cheftræner ind, der har så velstruktureret og effektivt system i nutidens NFL, det kommer til at gavne Atlanta og de mange offensive profiler, som Atlanta råder over på lang sigt. Jeg synes, det er en kanon signing. Jeg er helt enig. Jeg glæder mig også til at se, hvad Arthur Smith han kan få ud af det her. Arthur Smith, han bruger det her McVay-system. Der er jo nogen, der kigger med dig i baggrunden, Nicolas. Ja, der er en, der kommer hjem. Sådan der. Arthur Smith, han bruger det her McVay-system, som efterhånden er ved at blive meget populariseret i NFL. McVay bruger det selvfølgelig, Kyle Shanahan bruger det. Og også Jets nye offensive coordinator, som er LaFleurs lillebror, Michael LaFleur, der kommer til for 49ers, og grunden til, at han kommer til, det er, fordi New York Jets har hentet Robert Saleh, altså 49ers meget, meget populære figur, defensive coordinator der for 49ers, ham har de hentet og gjort til ny cheftræner. Så det her, det er måske den signing, jeg er allervildest med. Ja, jamen, jeg kan godt forstå, jeg synes, Robert Saleh virker som en god leder. Synes jeg, han har bevist igennem et par sæsoner. Han har stablet selvfølgelig med hjælp af en del talent, har fået stablet godt forsvar på benene hos 49ers. Men han virker også til at være en person, der kan motivere sine spillere rigtig godt og holde en god disciplin på holdet. Og det er der i hvert fald brug for hos Jets, en eller anden, der kan gå ind og tage lidt hånd om organisationen og sætte et skik på det. Og derudover virker han også som en person, som har noget karisma og noget autoritet til at håndtere medierne, hvilket i et sted som New York slet ikke skal undervurderes, at det kræver, at man også kan håndtere dem på en god måde. Så jeg synes, det er en rigtig spændende signing, og som du siger, rigtig vigtigt også for Jets og Saleh, at han får en fornuftig offensiv koordinator med. I hvert fald rimelig, det er jo i hvert fald let at få store forventninger
til Mike LaFleur, og han er bror til Matt LaFleur og har været under Shanahans vinger i nogle år. Så det er jo, han ligner jo et godt bud på den næste af de her offensive koordinatorer, som efterhånden unge offensive, innovative, kreative koordinatorer, som vinder frem i NFL. Og det helt store spørgsmål for Jets, det er selvfølgelig lige nu, hvad de kommer til at gøre på quarterback-positionen. De har jo Sam Darnold, men de drafter 2 år, så de har altså mulighed for at hive en ny ung quarterback ind. Der finder vi ud af, hvad Robert Saleh og Mike LaFleur de ønsker. Vil du tilføje noget i øvrigt, Niklas? Ja, det var netop i forhold til Saleh. Nu var jeg jo i den privilegerede situation. Jeg mødte ham i Miami i forbindelse med Super Bowl. Bare lige bemærke, at han er et af de mest intense mennesker, jeg nogensinde har forholdt mig til. Den måde, han har en omgang med både spillere og presse, det er ret specielt, vil jeg sige. Jeg tror også rigtig meget på ham og køber fuldstændig det, Tyson siger. Og det er jo det, man har hørt fra 49ers også, at du kan altså berette fra første hånd, at han er en meget, meget intens person. Den sidste træner, som kommer ind i NFL nu, han kommer ind i NFL på mange forskellige måder, nemlig han har aldrig været der før. Han er college-træner, en meget succesrig en af slags. Han hedder Urban Meyer. Han har gjort både Ohio State og Florida Gators til mestre. Men Thijs, har han det, der skal til for at kunne gøre et NFL-hold stærkt, og kan han klare de her højt betalte mange millionærer på de forskellige spillerpositioner? Ja, det er et utroligt godt spørgsmål, fordi altså, det her Urban Meyer, den her signing af Urban Meyer, det er et go big or go home, all in sats, mega boom og bust, som jeg ser det. Urban Meyer er en kompromisløs vinder, som du siger, han har vundet flere steder, og han har også gjort det godt i Utah, hvor han var før Florida og så videre. Han har vundet stort set alle de steder, han har været i college, og været meget dygtig til det, men han er også fuldstændig kompromisløs, og er også han slæber også en historik med sig, med en del forskellige skandaler og kontroverser, og mange af de steder, da han forlod Florida, da han forlod Ohio State, var det også på baggrund af nogle kaotiske år, hvor at forskellige historier og problematikker efterhånden blev så store, at det var svært for ham rigtigt at gøre sit job. Så han er jo en vinder, som du siger, uden lige en af de mest vindende trænere i college-historien de sidste 20-30 år. Men han er også meget kontroversiel, og det bliver jo interessant at se, om den her kompromilløse chancetagende på en eller anden måde i forhold til sin håndtering af spillere og personel, om det vil virke i NFL med voksne mennesker og professionelle atleter, eller om det vil skabe noget konflikt i omklædningsrummet, den måde han måske vil håndtere det på. Det kan også være, at han er blevet klogere og blevet bedre til at håndtere det efter nogle af de skandaler, der trods alt har været hos Florida og Ohio State, men altså jeg synes, jeg har ingen idé om, hvordan det her går. Det kan simpelthen gå i alle retninger. Det er et kæmpe sats, og måske bliver det super genialt, fordi han så han får Trevor Lawrence og flere andre. Han har mange valg i draften. Han har meget cap space at gøre med i free agency. Så han kan jo gå ud og virkelig samle sit hold. Og måske har han nogle rigtig gode idéer til, hvordan det hold skal se ud. Og så kan det blive en kæmpe succes, men det kan også ende i hat og briller, tror jeg. Det bliver i hvert fald super interessant at se, hvad der kommer til at ske med Urban Meyer. Lidt sjovt, så pointerer du også, Thijs, at de selvfølgelig har førstevalget i draften, og med stor sandsynlighed, 99,99% sikkerhed, tager Trevor Lawrence, og derfor så kan man vel kalde det her for et collegehold for professionelle, fordi det bliver med en college head coach og så en superstjerne college quarterback fra første fløj. Den sidste træner, vi lige kan nævne, det er Brian Daboll, som åbenbart er i spil til Los Angeles Chargers. Jeg beder jer ikke om at forholde jer til det. Det er udelukkende bare lige informationen til seerne derude. Brian Daboll, han er offensive coordinator for Buffalo Bills, og han er i spil til at blive Los Angeles Chargers head coach, men Chargers kan jo ikke rigtig gøre noget ved det, før Buffalo Bills eventuelt, eller ifølge Nicholas, helt sikkert ryger ud af slutspillet i aften. Sidder du derude og har lyst til at deltage, så kan du gøre det ved at stille spørgsmål i kommentarfeltet, så skriv lidt kommentarer ind løbende, og så vil vi tage så mange, som vi nu lige kan få plads til osv. Det kræver også, at jeg lige sidder og multitasker her. Du skal gøre noget, når udsendelsen er slut, og det er, at du naturligvis skal ned og købe ind til noget mad osv., som du skal lave for drengene her i aften. Og så skal du finde nogle fede opskrifter, og det skal du gøre ind på det site her, der hedder eatmysports.dk. Det er vores opskriftssite, hvor vi har samlet en masse lækkerier, alle mulige sjove amerikanske opskrifter,
Så gå ind og tjek derinde, hvad det er, sådan, at du har lyst til at servere for drengene i aften. Kampene i aften går første gang 22.35, så du har masser af tid både til at sætte den her lille udsendelse færdig, til at få shoppet og til at lave noget rigtig, rigtig lækker at spise. Hvad skal I lave i aften, drenge? Jeg regner med, at jeg skal have nogle store burgere, og det er flertal. Og så, hende der i baggrunden, laver hun mad for dig? Nej, hun er lige smuttet igen desværre, men vi er tre gutter, der skal ses til kampen. Så, ja. Så det regner jeg stærkt med. Sejt. Jamen, jeg har købt ind til lidt nachos i hvert fald, så der kan laves noget af det. Men jeg har ikke noget større arrangement stablet op. Jeg har de sidste 2 år lavet en Tennessee-style Jack Daniels burger. Begge gange er Titans røget ud. Så i aften, der laver jeg en Green Bay-specialitet. Ja, vi skal have sådan en, vi skal have noget grilled cheese-agtigt eller andet. Det er på ingen måde for at jinxe Packers. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til den kamp i aften. Thijs, tag os lige igennem scenariet her, fordi 22-35 Green Bay Packers mod Los Angeles Rams. Det er NFL's bedste angreb i Packers imod NFL's bedste forsvar i Rams. Altså federe start på den her weekend, kan vi næsten ikke bede om. Jamen, jeg er så enig. Jeg er næsten ligeglad med, hvad der sker på den anden side af bolden med Jared Goff Company. Det kan blive afgørende, men det kræver selvfølgelig først og fremmest, at Rams forsvar vinder det her matchup. Fordi der er kun en vej at vinde den her kamp for Rams, vil jeg mene, og det er ved at spille sindssygt godt forsvar og lukke Bøllefag og Rodgers Company. Og hvordan gør de så det? Ja, det er jo en svær opgave, fordi Packers' angreb har været utroligt dygtigt i år. Til nærmest alt, både har de vundet på scheme, de har vundet på vinder på talent, god offensiv linje, god quarterback, det var en til Adams, der ligger ens bedste receiver, kan løbe bolden, kan kaste bolden, har fundet en tight end i Robert Tonyan osv. Men Rams har jo også bare nogle stjerner og et system, som virkelig har virkelig gjort det godt i år. Vi har selvfølgelig Jalen Ramsey, der nok er ligaens bedste cornerback, så vi har jo selvfølgelig et matchup mellem ligaens bedste wide receiver og ligaens bedste cornerback. Kan han tage Devante Adams ud eller begrænse ham? Det bliver meget spændende at se. Så har vi selvfølgelig Aaron Donald, der er ligaens bedste forsvarsspiller overhovedet. Han fik jo en lille ribbenskade sidste uge, men han er klar. Kan han ødelægge Aaron Rodgers' aften fra indvendigt fra den her linje? Det er et andet fedt match, men så er der også bare skakspillet på sidelinjen mellem Matt LaFleur og Brandon Staley, som er Rams' defensive koordinator. Men det er også lidt mellem LaFleur og McVay, der kender hinanden jo og så videre, ikke? Ja, så der er ikke nogen tvivl om, de to kender også hinandens tendenser og har selvfølgelig hjulpet deres respektive forsvar med at forberede sig på modstandernes angreb. Helt sikkert, og man kan sige, Rams møder jo også 49ers 2 gange om året, så den der forbindelse, der også er mellem Matt LaFleur og Kyle Shanahan, så altså, der er jo et stort mix af McVay og Shanahan i det her LaFleur-angreb, og plus han har selvfølgelig lagt sine egne ting ind i det, og Rams, de kender jo 49ers' angreb, har faktisk haft nogle problemer med det, og noget af deres play-action, og noget af deres brug af Deebo Samuel for eksempel i år. Men omvendt så er det jo også bare et sindssygt godt forsvar, der jo har gået ind og lidt vist vejen for noget, der man måske ikke kan kalde det, den moderne måde at spille forsvar på, hvor man siger, vi går ikke så meget op i at stoppe løbet nødvendigvis. Vi spiller rigtig meget med 2 safeties dybt, og så går vi rigtig meget op i at stoppe kastet. Og det gør de så på et hav af forskellige måder, og de er rigtig dygtige til at variere deres coverages, de er også rigtig dygtige op foran til at variere deres front, altså de er meget, meget fleksible op foran. Nogle snaps har de 3 defensive linjefolk inden, og så lægger de nogle outside linebacker ud. Så har de 4, så har de 5 mand helt op på linjen, og kører en lang række forskellige fronter til at skabe pres på quarterbacken, og maskere det hele, og samtidig også faktisk være ret dygtige til at stoppe løbet efterhånden, selvom det ikke er noget, de sådan investerer mange mænd i, så har de efterhånden gjort så mange forskellige ting op foran, at de er faktisk rimelig dygtige til det. Og så alle de her forskellige coverages med super dygtige spillere som Ramsey og deres safety John Johnson, som jeg er stor fan af. Darius Williams, som vi jo så lave et kæmpe spil i wildcard-runden, da han interceptede et screen og lavede en pick 6, har jo spillet en fremragende sæson. Så der er så mange nuancer i det her Rams-forsvar, og jeg kunne snakke meget mere om, hvad det præcis er, at de
de gør, som er så unikt og som er lidt revolutionerende, men det er simpelthen så interessant et forsvar. Og så møder det her LaFleur-angreb, som jo har haft 2 uger til at forberede sig nu, har haft 2 uger til at finde på gode ting og gode spil. Og LaFleur har jo vist hele året, at han kan skime sin receiver og åbne konstant. Det er det hold i ligaen, der i gennemsnit skaber, eller hvor receiverne er mest åbne, har den største separation. Så altså, det er jo simpelthen, der er så mange ting, man skal ikke holde øje med. Man skal holde øje med Donald og Ramsey mod Adams og Packers indvendigt. Men lad os lige holde fast i den der, fordi vi har med et spørgsmål fra Asger Styrtel Sørensen her. Der først, det er et todelt spørgsmål. Det første spørgsmål, det går på, hvem vinder matchuppet mellem Ramsey og Davante Adams? Altså, det vi med stor sandsynlighed forventer, det er, at Los Angeles Rams, de tager deres superstjerne cornerback, sætter på Packers superstjerne receiver og siger til Ramsey, hey, det er din opgave at eliminere Davante Adams. Det første store spørgsmål, det er, Thijs, kan Ramsey eliminere Davante Adams? Nej. Men så får du ikke denne spørgsmål. Lad os nu sige det, at ja. Og Niklas, er du enig? Nej. Ja, ikke. Jeg tror godt, at Jalen Ramsey kan gøre det. Hvis du kigger på det historisk set, så vinder forsvarsspilleren som oftest de her kampe, de her dueller. Og vi har jo set det både mod DeAndre Hopkins og DK Metcalf i 2020 og senest i wildcard-runden. Jeg er med på, at Davante Adams er en anden størrelse, og at Aaron Rodgers er en væsentligt bedre quarterback. Han mangler jo også en left tackle i dagens anledning. Jeg kunne godt forestille mig, at Jalen Ramsey han får en flot kamp mod Davante Adams. Der er så det ved det, at Packers de liner også Davante Adams rigtig ofte op i slotten. Og det er ikke noget, som Jalen Ramsey for nødvendigvis har været så stærk i, eller i hvert fald ikke været der, hvor han har været elite. Så det er jo også en duel, man skal holde øje med. Hvis Ramsey skal skygge Davante Adams, så er det især, når han kommer ind i banen og liner op, at det matchup bliver rigtig interessant. Og dermed så får du også så opfølgningsspørgsmålet fra Asger, som så skriver, hvis Ramsey han så vinder det opgør, hvad skal Rodgers og Packers så gøre? Så skal Rodgers og Packers jo selvfølgelig også læne sig op af noget, der har fungeret rigtig godt for dem, og det er Aaron Jones og det løbespil. De har jo også, som lige nævnt, altså uden Bakhtiari, så kommer de også til at skulle eliminere Ramses pass rush på en anden måde. Leonard Floyd står jo klar til at æde Aaron Rodgers. Selvfølgelig har han scheme, som automatisk modvirker og neutraliserer meget af det pres, der kommer. Men her tror jeg, at løbespillet også selvfølgelig får en stor rolle. Og der skal vi jo nok holde øje med de løb, der kommer i højre side, altså væk fra backup ude på left tackle, hvem end der kommer til at spille der. Og så se, hvad Aaron Jones skal gøre mod det her forsvar, som Thijs rigtig pointeret, bevidst tillader løbet i rigtig mange situationer. Det gjorde de også mod Seahawks i sidste uge, som jo faktisk, altså de løb jo også for 136 yards. Rams løb for 100, det er så omvendt, ja, never mind. Men i hvert fald, at Aaron Jones han kommer i gang og slår hul på det her Rams forsvar, som har tilladt tredje flest løbet yards. Han bliver vigtig. Det gør de to andre receiver også, måske også tight end Robert Tonyan for Packers. Han kan blive sådan en X-faktor imod det her Rams forsvar. Ja. Men det bliver helt sikkert en kamp mellem Ramses forsvar og Packers' angreb. Og som du også lidt pointerer med de individuelle matchups, Niklas, så sådan historisk set, så når ligaens bedste forsvar møder ligaens bedste angreb, og det er sket nogle gange, det er faktisk også sket i Super Bowl sammenhæng, men historisk set, så vinder forsvar faktisk. Så det taler altså ikke for Packers i aften. En anden ting, der ikke taler for Packers, det har I begge to været inde på, det er det her med den venstre tackle. Fordi Packers David Bakhtiari bliver skadet inden sæsonen, så hiver de Jared Valdir ind, som vel sagtens skulle have overtaget, og måske endda startet i aften. Han får corona, og derfor så er de tilbage på den konstellation, som de sluttede sæsonen med. Det gjorde de sådan set okay imod Bears. Men nu er det en helt anden størrelse. Nu er det Ramses forsvar, de er op imod. Et er om, hvordan de håndterer det på venstre tackle. Faktisk noget andet er, hvad de har tænkt sig at gøre ved Aaron Donald i midten. Fordi Adrian Jørgensen, han skriver ganske kort og præcist, uden at det egentlig er et spørgsmål, så konstaterer han bare, Aaron Donald bliver en håndfuld for Packers offensive linje. Aaron Donald er en håndfuld for alle offensive linjer. Men Packers har trods alt en af ligaens bedste offensive linjer. Jeg synes, de har haft ligaens bedste center i år, Corey Linsley, og de har en af ligaens bedste guards i Elton Jenkins. Så man kan sige, hvis der er et hold, hvor man skal tro på, at de kan stoppe Aaron Donald, eller i hvert fald bare begrænse ham til måske kun en håndfuld gange og lave ravage i den her kamp,
så er det måske Packers' defensive linje. Jeg tror godt, de kan håndtere det, og jeg tror egentlig mest, det der bliver interessant at se, det er, hvem af de andre Rams forsvarsspillere på den defensive linje, der kan drage nyt, fordi jeg tror faktisk, at Packers godt kan begrænse Aaron Donald ret meget med deres dobbeltteams og så videre. Det er de så dygtige til, og så dygtige i en offensiv linje, at de godt kan. Men det skaber nogle en-mod-en muligheder på resten af den defensive linje for Rams. Og det er her, Nicolas nævner Leonard Floyd. Men der er andre spillere, der skal træde i karakter. Det kan være Sebastian Joseph Day. Det kan være Samson Ebukam. Netop han kommer nok til at lege en del over for den her reserve venstre tackle. Så jeg vil faktisk sige, at Michael Brockers er også et navn, som kunne have en kamp, fordi der kommer til at være meget fokus på Aaron Donald. Jeg vil faktisk sige, at det er mindst lige så meget Brockers og Floyd og Ebukam og så videre, der skal vinde deres matchups, fordi de får nogle en-mod-en muligheder, fordi Aaron Donald tager så meget fokus. Og jeg tror faktisk godt, at Packers skal håndtere Donald. Det er bare et spørgsmål, om de kan håndtere Donald, mens de håndterer resten. Jeg er fuldstændig enig. Jeg tror også, at det bliver Brockers, og måske især Leonard Floyd, som har spillet rigtig, rigtig godt over for Rams, og også er kommet fint i gang her i slutspillet med to sacks på Russell Wilson i den første uge. Lad os prøve at vende den rundt, og så kigge på Rams' angreb imod Packers forsvar, fordi Rams stiller jo op med deres startende backup quarterback. Altså, de har Jared Goff, som brækker hånden, bliver bænket, og så ved vi ikke helt, om han sådan blev bænket for alvor, eller det var på grund af den der hånd der, han blev bænket. Nu bliver den quarterback, der så har overtaget John Wolford, han kan ikke være med, fordi han har ondt i nakken, og så skal Goff pludselig starte alligevel med ni ordentlige fingre, og så en brækket tommelfinger i øvrigt på sin kastehånd. Kan Rams overhovedet lave nok point i den her kamp, Nicolas, til at vinde? Ja, om det er til at vinde den, det er jo det store spørgsmål. Men i hvert fald, så skal de jo gøre det, som de jo altid har gjort. Rams er det hold, der bruger suveræn flest play-action-spil overhovedet i NFL. Og for at kunne gøre det, så skal du have en habil trussel i løbespillet. Og der viste Cam Akers jo i sidste uge, at han har, hvad der skal til at, ligesom, at afgøre kampe og sætte det her play-action-spil op. Sådan så Jared Goff kan slippe afsted med sine mangler, både skadesmæssigt, men også i forhold til hans præcision i almindelighed. Han er jo, altså, tænk hvad sådan en træner som Sean McVay kunne gøre med en anden quarterback, som var noget mere pålidelig og havde de her big play ability, som Jared Goff jo ofte bliver kritiseret for ikke at have. Og lige i den forbindelse i forhold til løbespillet, så er det jo værd at bemærke, at Kenny Clark og resten af Packers forsvar ikke har været på det niveau, vi kendte dem fra i sidste sæson. Packers tillod faktisk 4,5 yard per løb i 2020, og det bliver jo afgørende for dem, at de kan dæmme op for både Cam Akers, men også det rum, som det giver Jared Goff. Og trods alt de mange playmaker, som Rams de råder over til at kunne boldre sig offensivt. Og det er jo præcis det her, Thijs, også angrebet for Rams skal vel, med Goffs forfatning til betragtning, så skal de vel satse på, at de kan få gang i løbeangrebet og på den måde få gjort Goffs muligheder lidt nemmere, så han måske kan få nogle forholdsvis nemme kast og gøre godt med ned ad banen. Hvordan ser du lige præcis den her matchup, Ramses løbeangreb imod Packers forsvar? Ja, det er jo svært. Jeg er nervøs på Rams angreb, fordi jeg tror bare, at deres quarterback lige nu er for dårlig til, at de kan få gang i løbespillet, må indrømme. Men altså, som udgangspunkt, sådan helt principielt, så er Packers' forsvar ikke noget super godt løbeforsvar. Mike Pitten har jo faktisk en filosofi, hvor han godt kan lide at køre med nogle lidt lette bokser. Altså, han kan faktisk godt lide at pille en linebacker ud og sætte en safety ind, i stedet for at vi har set en mand som Raven Green spille rigtig meget, i stedet for en anden linebacker. Raven Green er vel at mærke safety. Og så er de en form for pseudo linebacker. Og det har givet Packers nogle problemer med at stoppe løbet i perioder, men det har de været lidt ligeglade med, fordi de føler lidt, at deres angreb i lange perioder, det scorer så mange point, at du kan ikke vinde ved kun at løbe bolden mod Packers. Du skal ud af kasten, du skal ud og score mange point også, for at kunne følge med Rodgers. Så Packers' forsvar har lidt haft en filosofi om, at så vigtigt er det ikke at stoppe løbet super godt. De vinder langt de fleste kampe på bare at spille lidt mere fokuseret på coverage, og så ellers prøve at holde modstanderen til field goals, og det er også lykkes langt hen ad vejen. Men det er klart, at hvis deres angreb lige pludselig slår tåen mod Rams-forsvaret,
så kan det godt være, at Ramses løbeangreb kan gøre ondt på det her Packers forsvar, fordi det er ikke nogle gode linebacker, Packers har til at hjælpe til mod løbet. Og som Nicolas siger, den her defensive linje har heller ikke været lige så dominerende i 2020, som vi så den i 2019. Så Packers forsvar er middelmådigt på mange punkter. Det har så været bedre i den anden halvdel af sæsonen, end den var i første halvdel af sæsonen. En hel del bedre. Og vi så dem jo også lukke ned for Derrick Henry i uge 16, for eksempel. Men hvis Ramses forsvar kan holde styr på Rodgers og company, så giver det Rams nogle muligheder for at løbe bolden i en eller anden grad, tror jeg. Om det så er nok i sidste ende, det må vi jo så se, når kampen skrider frem. Jeg vil tro måske, at Ramses angreb har brug for et par gode field positions, hvis de skal rigtig score nok point. Men Ramses forsvar har også været en del turnovers, så det er jo ikke usandsynligt. Vi skal jo ikke længere tilbage end slutspillet sidste år, hvor vi så, hvad der sker, når Packers forsvar ikke får styr på løbeangrebet, for der blev de jo løbet midt over af San Francisco 49ers, og det er jo i mange henseender, om end to forskellige varianter, så er det jo mange henseender noget af den samme type angreb, som de kører de her to mandskaber, så de skal være, altså Rams og 49ers, så de skal i hvert fald have styr på det der løbeangreb for Rams. Vi har et par interessante spørgsmål, som ikke drejer sig hverken om angreb eller forsvar, men som drejer sig om en gigantisk fordel, som Packers har. Kan I regne ud, hvad det er? Hjemmebanefordelen. Det er en hjemmebanefordel. Hvad består den i? Den består i vejret, fordi Kenneth Petersen og også Sebastian Vestergaard Laursen spørger, og Søren Jønsson spørger til vejret. Hvordan vurderer I vejrets betydning? Lad os prøve, fordi det her det er ikke kun for Ramses angreb, men for de to mandskaber i hele taget. Hvem får en fordel af det? Jeg tror klart, at Packers har en fordel af det, i og med at de er vant til at spille i det. Modsat, så kan du jo også se, at med en skadet finger og Jared Goff, det at skulle håndtere bolden, det ved du om noget, Elming, det bliver jo straks sværere i forhold til, hvor koldt det kan være, og hvor hård den bold den kan føles. Altså, der skal ikke gå meget mere galt, end der allerede er gjort for Jared Goff, før det her det kollapser fuldstændig. Og det er da en faktor, det er det da helt afgjort. Det kan være, at han ikke er den eneste, der slipper fra den her kamp med en brækket tommelfinger. Det kan altså gøre meget, meget ondt at gribe sådan en frysende bold. Vi skal have et bud på kampens resultat. Thijs, hvad siger du? Jeg er simpelthen nervøs for, at Ramses angreb ikke kan producere nok. Så jeg må indrømme, jeg går med en Packers sejr, og jeg tror, at hvis de runder 23 point eller noget stil, så tror jeg det nok. Så jeg går med en Packers sejr på, lad os sige, 27-14 eller noget stil. Jeg tror faktisk, det bliver rimelig komfortabelt. Jeg ved godt, at Ramses forsvar er godt, men de kommer til at være for meget på banen, fordi deres angreb ikke kan noget, Rams. Nicolas? Jeg tror også på Packers, og jeg tror også, at de får nok med de her 23 point. Jeg tror, jeg har skrevet optagsartiklen på Google, at Packers de vinder 23-20, så lad os holde fast i det. Og lad mig med det i mente netop anbefale, at man går ind på gulklud.dk og tjekker Nicolas' optagsartikel, som du har skrevet sammen med Alexander Boske. Hvad er det, der skete i baggrunden der? Var det et eller andet sjovt? Var det også hjemme hos dig, Nicolas, der skete eller andet der? Det var en ambulance, der susede forbi. Nå, okay. Super mange fede ting inde på gulklud.dk lige nu. Du kan læse mere om de her tre nye trænere, der er blevet ansat. Du kan også læse Nicolas og Alexanders optag til weekenden, og også lige få et overblik over de forskellige skader, der er. Der er rigtig, rigtig mange fede ting inde på Google øjeblikket, og også Thijs Jurangers 5 svar, vi leder efter. Det er normalt 10 svar, vi leder efter, men nu er der altså kun 4 kampe, så du har skåret ned til 5 svar, de dogne slog. Men lad os hoppe videre, fordi den næste kamp, det er jo, altså helt ærligt, det her, det er weekendens fedeste kamp, og jeg er irriteret over, at den starter kvarter over 2 her natten til søndag. Jeg er bange for, at jeg kommer til at sidde op og se den, fordi det her, det er da simpelthen bare årets fedeste kamp. Alle jer, der sidder derude og måske har tænkt jer at blive op i nat, stil endelig spørgsmål, hvis I ikke har en middagslur i øjeblikket. Men hvis kigger I med her, så stil lige spørgsmål ind til kampen mellem Bills og Ravens. Jeg kan starte med dig, Nicolas. Du løfter lidt sløret for det til at starte med. Jeg forestiller mig lidt, at alle Ravens-fans, de er nervøse nu her. Men hvis vi kigger tilbage på den Titans-kamp i sidste uge, så var det jo første kamp
første playoff-kamp, som Lamar Jackson han vandt i sin karriere. Det er tredje gang, han er i slutspillet. Alle tre år, han har været i ligaen, han har været i playoff, men han har røget ud med et brag de første to år. Nu vinder de. Ja. Gik der hul på byllen nu? Det er jo det, der håbet, i hvert fald blandt alle Ravens-fans. Og det var jo ikke bare Lamar Jacksons første slutspilsejr, det var jo også den første sejr i hans spæde karriere, hvor han var bagud med 10 point, eller mere, det her det var så 10 point. Det var også Ravens første slutspilsejr i 6 år. Altså, der er gået længe, der er gået lang tid, siden at Ravens de vandt en slutspilskamp. Så jeg tror, at det betød meget for hele organisationen, det setup, man har lavet omkring Lamar Jackson, at få den skalp, det var meget, meget vigtigt. Og det er jo også et tema for den her kamp, hvis du spørger mig. Vi har jo ligesom to hold, som dyrker den her os mod verden mentalitet. Altså Buffalo Bills, som jo skulle tilbage til 1995 fra deres seneste slutspilsejr, før de så slog Colts i sidste uge. Og før det, der vandt, der tabte Bills jo. Altså vi tabte jo Super Bowl 4 år i træk i starten af 90'erne. Og det har jo gjort, og det, nu så vi den her, du også så den, Elming, den her promo-video på Twitter, hvor at der er en vært fra Good Morning, NFL Good Morning, som ligesom hyper kampen og hyper alt den modstand, som Buffalo har mødt i så lang tid. De har så meget, der skal ud, og de tror virkelig på det setup. Og det samme kan jo siges med Ravens. Altså, der er så mange, der har tvivlet på Lamar Jacksons evne til at vinde i slutspillet, på Ravens evne til at vinde i slutspillet. Og det har de gjort nu. Spørgsmålet er så, om det bliver momentum startende for Ravens og for Bills, eller om det ligesom var klimaks psykologisk for dem. Kan de sætte sig op igen til at levere den samme mandfolkpræstation? Det bliver jo meget, meget spændende at følge. Og så den sidste pointe. Hvis de ikke kan sætte sig op, så fortjener de sgu ikke at spille i aften. Nej, det gør de ikke. Helt klart. Men du er langt fra den eneste, der er nervøs, kan jeg fortælle dig, Nicolas, fordi den aller første kommentar, der kom ind, der var lige et par små kommentarer, men det allerførste spørgsmål, der kom ind i dag på Facebook-tråden her, det var fra Sertos Wolfowski, som skriver, er selv Ravens-fan, har aldrig været så nervøs for frygt og Bills kastespil. Hvad mener I, Ravens skal gøre for at vinde? Og den stiller jeg faktisk videre til dig, Thijs. Ja, jamen det er faktisk også det nøglepunkt, jeg lidt har for Ravens og måske for kampen. Det er også et af de punkter, jeg fokuserer på i de der fem spørgsmål, eller fem svar, vi leder efter, som du nævnte før. Har Ravens cornerbacks slash secondaryen til at håndtere de her Bills receiver? Fordi jeg synes, det er et interessant stilistisk matchup i den forstand, at Ravens er jo et aggressivt forsvar, blitzende forsvar, der godt kan lide at spille man coverage på ydersiden. Det fungerer for dem, fordi det fungerer typisk for dem, fordi de har rigtig gode cornerbacks, der netop kan line op mand mod mand på ydersiden, og sørge for stadig, at receiverne er dækket. I form af, altså det er jo deres trio med Marlon Humphrey, Marcus Peters, der vist godt nok er tvivlsom, men må ikke han spiller, og så Jimmy Smith. Det er jo en rigtig dygtig cornerback-trio. Men Bills har jo simpelthen så dygtige receiver. Selvfølgelig Stephon Diggs, det helt store navn. Men John Brown er jo også super svær, fordi han er så hurtig. Du har Cole Beasley, der også har exceptional quickness, når han arbejder inde i slotten. Og så har du fire receiver, Gabriel Davis, som jo er rookie og kommer ind og lavet flere store spil i den her uge. Så om også sidste uge mod Colts, med nogle lækre tæer på sidelinjen flere gange. Så spørgsmålet er jo... Det hedder lækre fødder. Lækre fødder. Lækre tæer. Det er faktisk lidt... Prøv at lækre tæer, det er faktisk lidt klamt. Lækre fødder, det er lækker. Lækre tæer, det er klamt. Så men du har ret, Gabriel Davis, han havde lækre fødder i sidste uge. Ja. Jamen, men de lækre fødder, det er så. Og det synes jeg jo er interessant at se, om Ravens kan følge med der. Fordi jeg har ikke set det forsvar endnu i hvert fald, som har kunnet stille op mand mod mand og holde styr på de her Bills receiver og det her Bills angreb. Fordi der er også meget i form af Brian Daboll, der er utrolig dygtig til at scheme man-beaters, som man siger på, altså ruter og spil, som slår main coverage, eller gør det svært at spille main coverage. Og vi har set dem to gange mod Dolphins i den her sæson smadre deres secondary, som jo ellers også er super dygtig med Xavier Howard og Byron Jones osv. Netop fordi Dolphins rigtig, rigtig godt kan lide at køre rigtig meget main coverage, og rigtig godt kan lide at blitse rigtig meget, ligesom Ravens kan det. Og Dolphins har ikke kunnet overleve mod det her Bills-angreb med den strategi. Spørgsmålet er, om Ravens kan, eller om Ravens vil ændre deres filosofi en lille smule, og måske køre lidt mere zone, end de normalt vil,
måske lidt, flere, lidt færre af de her meget aggressive, meget aggressive blitzes, som de jo ellers sidste sæson mod Bills, med at mærke, der bombarderede de jo Josh Allen med blitzes, og var meget succesfulde med det. Rigtig mange cover zero blitzes, som man kalder det, altså hvor man bare blitzer alle undtagen dem, der dækker op, stort set. Så du har 7-8 mand blitzen, og så bare mand mod mand på dem på receiverne, stort set. Det havde Jets held med i år imod Raiders. Ja, det kommer nok an på, hvilke briller man har på, men ja. Men lige præcis, altså, det er jo kompensivt, og det er jo virkelig en satsestrategi, men det Ravens gør. De satser, de har et aggressivt forsvar, og det er også det, Dolphins gør rigtig meget. Og Dolphins har, det duede ikke for dem mod Bills i år, lad os bare se det sådan. De lukkede en helvedes masse point ind i de her to kampe. Kan Ravens gøre det, får de succes med det, ligesom de havde sidste år, eller er Josh Allen blevet for god, og receiverne er blevet for gode, fordi Bills er jo meget, meget bedre angreb, end det var sidste år. Josh Allen er en meget bedre quarterback. Stefon Diggs er der lige pludselig, som det var, han var der ikke sidste år. Så der er simpelthen, jeg synes, det bliver afgørende at se, hvordan Ravens har tænkt sig at spille opdækning, hvor meget de har tænkt sig at blitse, om de får succes med at blitse, eller om de skal ændre deres filosofi en lille smule på forsvaret. Lad os vende den om, fordi der er et spørgsmål her fra Claus Bugge Hansen, som Nicholas han spørger, hvordan står Bills forsvar over for en bevægelig quarterback som Lamar Jackson? Jamen, Bills forsvar er en sjov størrelse, fordi ligesom Rams, så er de også meget selektive i forhold til, hvordan de dækker op. Altså, de har også bevidst tilladt rigtig mange løbespil i løbet af sæsonen, ud fra den præmis, at de vinder flest kampe, hvis de kan stoppe kastet. Og den skal de jo ligesom dreje på hovedet nu mod Baltimore Ravens angreb, og det lykkedes de jo også med, da de mødte Lamar Jackson tilbage i 2019 i november måned. Der blev Lamar Jackson også begrænset i løbespillet. Der lykkedes han jo så med at kaste og ramme på 3 touchdowns. Så på samme måde skal de have en stor kamp der. Og spørgsmålet er så, om de stacker boksen over for Ravens løbeangreb og putter nogle sparrings på Lamar, eller det vi har set fra Tennessee Titans, Los Angeles Chargers osv. Det vil jo efterlade Tre'Davious White i en en-mod-en situation mod for eksempelvis en Marquise Brown, som jo har en djævelsk fart, og som har spillet rigtig, rigtig godt i slutspillet. Han leverede flere store catches og 100 yards plus mod Tennessee Titans. Så på den måde, så bliver det også et matchup, som vi skal holde øje med. Og så selvfølgelig også Mark Andrews fra Baltimore Ravens. Han kommer til at stå over for en af de mest undervurderede safeties i NFL i form af Jordan Poyer. Og det kunne også godt gå hen og blive en meget, meget interessant duel, som vi skal holde øje med. Ja. Hvis man så lægger et safety-spil, så skal man i hvert fald kigge med i den kamp i aften, fordi der er der et hav af gode safeties på begge sider af bolden, for en sags skyld. En af de ting, som du pointerer lige her kort, Nicolas, det er jo det her med Bills forsvar, hvordan de går til sagen. Thijs, tror du, at Bills de siger, vi spiller på vores præmisser, vi spiller forsvar på den måde, som vi har gjort hele sæsonen, og hvor vi egentlig stille og roligt i slutningen af december og her i begyndelsen af slutspillet, har det fået det til at fungere rigtig godt? Eller kigger de på de to mandskaber, som har slået Ravens ud af slutspillet de seneste 2 år, og også på den indsats, som Titans gjorde i sidste weekend, hvor man egentlig kun lægger pres på med 3 mand, og så lader 4 eller 5 mand hænge til at læse, hvad gør Lamar Jackson? Hvordan tror du, de kommer til at gribe den? Jeg tror, de kommer til at gå i fodsporene på både dem selv sidste år, 2019, hvor de havde succes med at stoppe det her option løbeangreb. Og så tror jeg, de kommer til at gå i fodsporene også på Titans, som du har set endnu, men også de andre hold, som i løbet af sæsonen har haft succes mod Ravens' løbeforsvar. Bills er et alsidigt forsvar, som Nicolas siger, de kan egentlig gøre ret mange ting. Der er ikke nogen begrænsninger som sådan i deres tilgang til, hvad de kan, og de kan ligesom lidt vælge at vrage, hvilken tilgang til spillet de vil have. Og jeg synes, at det er jo dejligt altid et tegn fra Sean McDermott og hans forsvar. Og jeg tror helt sikkert, at de kommer til at fokusere hårdt på at stoppe det her option løbeangreb og tvinge Ravens til at vinde på det, som de gør næstbedst eller tredjebedst, som er at kaste bolden reelt set. Og det tror jeg, at Bills har fokuseret meget på. Både som det, du nævner her med Titans, og lade en hel masse spillere ligesom læse spillets udvikling først, i stedet for at charge alt for meget ind i alle de her options, og
og pullende offensive linjefolk, som Ravens kører rigtig meget med. Men jeg tror også, at Bills vil gøre noget af det, som de gjorde sidste år, hvor de var, hvor de kiggede rigtig meget, de holdt rigtig meget øje med de her motions, som Ravens jo bruger, når bolden bliver snappet. Normalt er der nogle regler med, hvornår man begynder at reagere på motions, altså skal de, først når de kommer hele vejen på tværs af formationen, eller hvordan og hvorledes, der lavede de nogle ting med at sige, okay, hvis der kommer en mand på tværs, så begynder vi at reagere lidt med det samme, altså lidt før man normalt ellers ville gøre, fordi de havde læst nogle af de her ting som Ravens, at nogle af de her motions betyder nogle forskellige ting hos Ravens, og der havde de allerede sidste år et godt tag på nogle af de tendenser, som Ravens havde. Og der tror jeg, de vil gribe ned i nogle i den samme pose, og så tror jeg også bare generelt, at Bills defensive trænerstab virker til at være en trænerstab, der forstår, hvordan man skal forsvare sådan et option løbeangreb, og de virker til at have en forståelse af nogle af de tendenser, som Ravens kører med. Så det kan godt være, at Ravens løbeangreb er lidt anderledes end sidste år. Det er væsentligt mere gap-orienteret end zone-orienteret. Men jeg tror stadig, at Bills de kommer til at fokusere meget hårdt på at stoppe det her, og jeg tror absolut, de er at det er den type hold, der justerer kraftigt til, hvad Ravens har gjort og gør tidligere. Og det synes jeg bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvordan det sådan, de griber tingene an. Tænker man tilbage på sidste weekend, så vi faktisk Desmond King, som jo kom til Titans i løbet af sæsonen fra Chargers, at han jo egentlig lavede et par store spil ind til at Lamar Jackson han så tryllede Ravens til sejren. Men inden da, der var Desmond King faktisk en væsentlig brik i den måde, som Titans de havde tænkt sig at stoppe Ravens på. Og det bliver altså interessant at se, hvem og hvad Bills har tænkt sig at gøre på den front i aften. Fordi de her to safeties, Micah Hyde og Jordan Poyer, de får i hvert fald en stor opgave, og så må vi se, om det bliver sådan noget 3-5-agtigt et eller andet opstilling, som Bills kommer ud med i aften. Rigtig, rigtig mange ting, som vi glæder os til med de her to kampe. Vi skal lige have jer to til at komme med et bud på opgør i aften. Thijs, du får lov til at lægge ud. Ja, jeg synes, at den her kan gå i alle retninger. Virkelig. Det, begge hold kan vinde. Det kan blive lavt scorende, det kan blive højt scorende. Det kan blive blowout i begge retninger. Jeg har ingen idé om, hvordan den her kamp kommer til at spille ud. Men jeg synes, at der er flere scenarier, hvor Bills de vinder den her kamp. Der er flere ligesom måder, de kan vinde på. Og derfor der tager jeg Bills. Dermed ikke sagt, at Ravens ikke tror, at Ravens kan vinde. Det kan de sagtens. Men jeg tror, der er flere scenarier, hvor Bills vinder. Så derfor tager jeg dem, og så lad mig tage en eller anden tæt score på sådan noget, lad mig sige 27-24. Måske, lad os tage en overtime. 27-24 overtime. Spændende. Lad os sige det. Men jeg tror, jeg tager bedre til den her. Hvis det er overtime, så passer det jo nogenlunde med, at man faktisk kan stå op i morgen tidlig og se kampen. Fordi uden overtime, der er den vel færdig sådan noget kvart i seks-agtigt. Med overtime, der bliver det sådan noget kvart over seks, halv syv-agtigt. Nicolas, skal du sidde op og se kampen? Ja, selvfølgelig. Det kan jeg ikke sove. Jeg vil ikke bede om at fortælle mig, hvem der vinder, eller bare bede om at fortælle mig, hvor stort Ravens vinder. Jeg tror, at Ravens får en meget, meget snæver sejr på en 24-20. Noget, vi måske ikke har været så meget omkring også, det er jo Cole Beasley, som jo har været helt forrygende i år, bliver second team All-Pro, og var en spiller altså tydeligt skadet i sidste weekend, hvor han jo skulle have hjælp hver eneste gang, han lå ned. Og Cole Beasleys matchup ind over midten mod Ravens på de her afgørende situationer, det kan godt blive kampafgørende. Hvis vi antager, at Marlon Humphrey han tager sig af Stephon Diggs, og Marcus Peters han så skal prøve at skabe de her turnovers, hvem skal så holde øje med Cole Beasley ind over midten? At hvis det er Patrick Queen, så får Ravens en lang aften. Så det jeg er fuldstændig enig med dig, men måske mest, hvis Cole Beasley havde været 100%, vi ved jo ikke helt, om det er sådan, at han er 100% til i aften. Men det er et vigtigt matchup i hvert fald for ham. Og Bills for en sags skyld, med hensyn til Ravens, hvad de gør ved ham. Absolut. Og han spillede jo skadet sidste uge, og der var han fantastisk. Ja, det var han faktisk. Det er du ikke engang. Jamen, det var ret i. Nå, prøv at høre de her. Tak for det. Thijs, du er med igen i morgen, ikke? Gerne. Og Nicolas, du går på druk efter i aften. det vil jeg ikke udelukke, hvis man kunne. Det kan man jo ikke. Men, han ligner en anden årsag. Vi har Alexander Påske med i morgen.
i stedet for dig, Nicolas, og har du tid og lyst til at være med, så skal du selvfølgelig være velkommen til det. Men ellers vil jeg bare sige tak til jer begge to, fordi I havde tid til at være med her, og jeg håber, at I derude, der sad og kiggede med, nød både Theis og Nicolas' store indsigt. Så farvel til Theis, og farvel til Nicolas. Og så lige om lidt, så siger jeg også farvel, men jeg vil bare lige minde jer om, at derinde på GoQ.dk ligger en rigtig, rigtig masse dejlige ting, som kan gøre din NFL-aften endnu federe. Og det kan det faktisk også, hvis du går ind på Eat My Sports, og måske finder en eller anden opskrift, som du har tænkt dig at lave for drengene i aften. Gå også ind og lige lyt til vores to podcasts. Der er jo det ovale kontor, hvor Theis er med, og så er der NFL-showet, hvor jeg selv er med. Det giver dig i hvert fald også en fin lille optakt til i aften. Og ellers er der ikke andet at sige, end at vi snakkes ved og ses ved, og det gør vi allerede i morgen kl. 16. Nu her, der glæder vi os bare alle sammen til, at playoff-runden her, divisional playoff-runden, den går i gang. Og det er altså 22:35, at det første opgør skydes i gang, det er Packers mod Rams. Rigtig god fornøjelse derude alle sammen. Vi snakkes ved. Tak for nu.